Nu vil jeg fortælle lidt om min mor. Det vil jeg, fordi hun er folkeskolelærer i Allerød og har været det i snart 40 år. Jeg ved, hvor ofte hun sidder og retter opgaver til sent om aftenen, og hvor mange møder og forældresamtaler hun tager til, ligesom alle landets folkeskolelærer i øvrigt. Hvor ofte de taler med kolleger og forældre i telefonen, og hvordan de kæmper hver eneste dag for at give vores børn det bedst mulige afsæt. Men jeg tror ikke, det er blevet lettere af, at der fra 2002 til 2009 blev skåret 3.301 kroner per elev i almenundervisningen. Og det er desværre en udvikling, der er fortsat. Der er brug for en helt anden politik for folkeskolen. Jeg har arbejdet i folkeskolen her i Nordsjælland igennem 7 år, og derfor ved jeg, hvor meget bedre vi kunne hjælpe børnene, hvis der højst var 24 elever i klassen, og hvis der var 2 undervisere i dansk og matematik i de 3 første skoleår. Det er jo det, SF går til valg på. Og jeg er ikke i tvivl om, at det vil gøre vores børn bedre. Også i PISA-testen, hvor de sakker bagud efter 10 år med Venstre, Konservative og Dansk Folkeparti. Deres svar har nemlig været skoleshopping, nationale test, og nu skal det være karakterer til de allermindste elever. Egoisme, kontrol og mistillid og karakterer, det løser ikke problemerne. Der skal investeres i vores fælles folkeskole, fordi alle børn skal med.